Er de fine havreskin? Det var den, der var ved mig mest. Ja, det var godt. Var det sjovt? Nu må jeg tage her, så jeg bedre kan se. Så, Anne. Prøv at se den her. Prøv lige at se den her. Hvad tænker I? Hvad tænker I? Er det sjovt? Er det det? Det var sjovt. Ja, det var godt. Thank you.